Tak hjem. Skru af lige, så jeg skal lige juble. Sådan. Godt, godt venner! Der skal altid være tid til at juble. Og der blev jublet meget i lørdags i Hornslet, for der blev scoret rigtig mange mål. Fodboldklubben Hornslet IF afholdt stor fodbolddag, hvor alle klubbens hold spillede hjemme i egen hule samme dag. Det var alle fra de helt små ben op til de større teenager og også op til de voksne hold. Det blev til omkring 55 kampe og en pokkers masse spillere, søskende, forældre, bedsteforældre og øvrige fodboldtosser i omegnen. Der er mange gode ting ved det. Nogle af de små ser de store spillere og kommer til at se lidt op til dem. Og, jamen, så vil vi bare gerne have der noget liv nede på banerne. Det, sådan en dag her, det giver bare noget, synes jeg. Det er en dag, som vi ser frem til, og det er en dag, som er, som Martin siger, med til at styrke vores klubmiljø og det fællesskab, som vi gerne vil dyrke i klubben. Sådan en klubdag har til formål at ryste klubbens forskellige hold og aktører sammen. Og dagens deltagere de er enige i, at det er en stor succes. Det er super hyggeligt. Der er jo så mange mennesker. Hele byen bakker jo nærmest op, så det er jo fantastisk. Det er et mega fedt koncept, og det giver noget sammenhold for hele klubben. Altså, jeg tænker, det er fedt både for sammenholdet og sådan ligesom for klubben og sådan noget. Ja. Mm. Det kræver noget koordinering at stable sådan en dag på benene, men heldigvis er de mange om at trække i samme retning i klubbens ledelse. Vi er heldige, vi har fået en bestyrelse, hvor alle løfter i samlet flok, så det fungerer rigtig fint. Så har vi fået en frivillighedskoordinator, Marlene, som har hjulpet med til at skaffe frivillige til kaffebordet og andre opgaver hernede, så det er faktisk gået stille og roligt. Jeg vil da tro, vi er en 25-30 frivillige sådan en dag som i dag, så det er dejligt. Så er det ikke helt så tungt at komme igennem. Og dagen den bliver sluttet af med klubbens højst rangerende mandskab i Hernes Serie 2. Herefter er der fest, hvor ikke mindst dagens mand i Skysovs, kampfordeleren René Sørensen, endelig kan slappe af efter at have stået for et kæmpe koordineringsarbejde. Og han kan ikke få roser nok lige i dag. Han får en ekstra øl til vores middag i aften. Men inden da, der skal en lang række børn og unge hygge sig på anlægget, hvor der skal scores endnu flere mål.